Hvis vi nu var blevet spurgt, så kunne vi måske have fundet på at stemme vores næste mandfolk ind som landets statsminister og fuldgyldigt medlem af herrelogen. Nu må vi jo se, hvor vi havner. Men det blev vi som bekendt ikke. Han er bygget på en solid bund af sild, schusser og snaps og cykler stadig fra tid til anden de 2.000 km fra Frankrig i et meget stramt humlebikostyme. Vi taler selvfølgelig om Lars Løkke Rasmussen. Hov, for søren da. Ej, nu falder jeg simpelthen søvn, Lars Løkke. Han er meget sjov. Han styrer landet. Jeg er, hvad er det nu, jeg er? Det, vi er jo ikke stemt på ham. Vi er jo fuldstændig taget med bukserne nede. Han ligner bare ikke en rigtig statsminister, synes jeg. Det er ikke særlig, det er ikke super god tid. Jamen, det er jo det, der er sejt ved ham. Han er ligesom sådan en spaghetti-kødesår, som bare simpelthen ikke får nogen krydderier. Ja. Vi skal have et nyt udtryk for at lade ræven vogte for, ikke? Det er simpelthen at sætte Lars Løkke Rasmussen til at være sundhedsminister. Han spiser jo nogle gange lidt for meget. Og drikker, nogle gange hører jeg også, alt for meget. Dagen derpå. Han er nemlig en af dem, som måske har været lidt ude i køkkenet med en af pigerne fra festen, og har virkelig givet den gas. Og jeg tror også. Svindel med lidt billede af. Ja. Og, ved du hvad? Jeg tror godt, han kan lide at give den bagfra. Men det ved jeg nu ikke, men jeg har hørt det. Og når man hører noget, så er det næsten sand. Altså, jeg er jo, en bjergabe, tror jeg, det hedder, ikke? Statsminister eller ej. Og den danske Clinton. Jeg vil altid synes, det var sjovt at spise frokost med en, der leder et land. Bare lige for at kunne spørge, hvordan leder du ind i det her land? Det bliver en kort samtale. Ja, kort samtale, lang frokost. Altså helt normal dansk politik.